Binære tal de bruges til at kunne udregne, om der er en sikker eller en usikker situation i spillet. Altså det antal af brikker, der ligger i de forskellige rækker i spillet, de kan omregnes til binære tal, og hvis man lægger de 3 binære tal sammen fra hver række, så kan man jo så kigge på det sammenlagte tal, om det består af kun af positive tal, eller om der også er negative tal indblandet. For hvis der er negative tal indblandet, så har man ikke skabt en sikker situation for sig selv. Men hvis det sammenlagte binære tal kun består af positive tal, så er man sikker på, at man har skabt en positiv situation. Og i binære tal, der findes der 2 talsystemer. Der findes et 2-talssystem og et 10-talssystem. Og vi starter med 2-talssystemet. Hvis det er med for at vide, at du har 23 i 10-talssystemet, og du skal omregne det til et tal fra 2-talssystemet, så vil du skulle starte med at finde den største potens, som et 2-tal kan blive sat op i, som der går op i 23. Og i denne situation, der vil det være 2 i fjerde, der giver 16. Så trækker man de 16 fra 23, og så er man tilbage. Så har man 7 tilbage. Så skal man så finde et nyt tal, som går op i 7. Og det vil så være 2 i anden, som giver 4. Så trækker du så de 4 fra 7 nu. Og så har du 3 tilbage. Og så skal du igen finde det største tal i 2-talssystemet, der går op i 3. Og det gør 2 i første, eller bare 2. Og så trækker du 2 fra 3, så du er tilbage, eller har 1 tilbage. Og det passer fint med, at du kan sige 1 gange 2 i 0, da 2 i 0 jo bare giver 1. Så for at finde ud af, hvilket tal du så har skabt i 2-talssystemet nu, så skal man kigge på de tal, som man ganger på hvert 2-tal. Så hvis vi starter med den her del, så har du et 1-tal ganget på 2 i fjerde, hvilket vil sige, at det første tal er et 1-tal. Så har du bagefter ikke nogen tal, der skal ganges på 2 i tredje, så derfor står der 0 her, så den her del, så det her led, det i alt giver 0. Så derfor bliver det næste tal 0. Så har du et tal, der skal ganges op med 2 i anden, så derfor bliver næste tal 1. Og så har du et tal igen, der skal ganges op med 2, så næste tal bliver også 1, og så plusser man 1 på igen. Og der behøver man ikke at skrive gange 2 i 0, da det altid giver 1. Så derfor bliver det næste tal 1. Hvis man så har et tal fra 2-talssystemet, der hedder 1, 0, 1, 1, 1, og man skal regne det om til et tal fra 10-talssystemet, så skal man angribe tallet bagfra. Så du ved, at det første 1-tal her, det er det antal, du skal gange med 2 i 0. Så det er det første led hernede. Så har du et nyt 1-tal, som skal ganges på 2 i første, eller bare 2, som så bliver det her led. Så har du det næste tal, der skal ganges på 2 i anden, som er det her led. Så har du så et 0, hvilket betyder, at der ikke er noget, der skal ganges på 2 i tredje, og det bliver så det her led. Og så har du det sidste 1-tal, som så skal ganges på 2 i fjerde, og det bliver så det her led. Og så kan man så udregne hver led til, hvad det bliver, og så i alt så bliver det 23. Så du ved, at det tilsvarende tal til det, der står her i 2-talssystemet, så det tilsvarende tal i 10-talssystemet bliver 23. Og for at kunne hurtigt udregne de binære tal, når du sidder i spillet, så vil det være en god idé at kunne tælle til 31 på en hånd. Og det kan du ved, at du giver hver finger et tal fra 2-talssystemet. Så første finger er 1, næste er 2, næste er 4, næste er 8 og næste er 16.
Så ved for eksempel bare at tage tommeltotten ud, som illustreret her, så symboliserer det 1. Så ved at tage pegefingeren op, så symboliserer det 2. Og ved at kombinere de 2 fingre, så har du så 3. Og det her det er faktisk en smart måde, fordi man hurtigt kan se, hvilket binært tal, der hører sammen til det tal, man viser på hånden. Så hvis det er, man har tallet 5, hvor du har langefingeren op og tommeltotten op, så kan du se, at langefingeren symboliserer et 1-tal, fordi den er op og fremme. Så pegefingeren er ikke fremme, så det symboliserer et 0. Og tommeltotten er også op og fremme, så det symboliserer endnu et 1-tal. Så der kan man hurtigt se, at det binære tal til tallet 5, det er 101 eller 101. Så hvis man sidder i spilsituationer, så kan man hurtigt lige sidde og vise tallet på fingrene, og så derved kan du hurtigt udregne det binære tal til den række. Og i spillet så kan man snakke om sikre og usikre situationer. Og der er en sætning, der lyder, at enhver sikker kombination altid ændres til en usikker kombination, og den usikre kombination altid kan ændres til en sikker kombination. Så du skal altid udregne hver række til et binært tal og lægge dem sammen for at finde ud af, om du står i en sikker eller en usikker situation. Så hvis vi tager et spil eksempel her, hvor vi har startopstilling med 3 i første, 4 i anden og 5 i tredje række, så vil du så kunne udregne de binære tal til hver række, og den første række giver 11 i binære tal, den næste række giver 100, og den sidste giver 101. Og sammenlagt så giver de 3 tal 212. Og fordi der er et 1-tal indlagt i det 212 her, som er et ulige tal, så ved du, at det ikke er en sikker situation. Så det vil være en god idé, hvis det er, at man selv kan starte spillet, fordi så kan du få det ændret til en sikker situation. Så hvis jeg skal starte spillet, så vil jeg tage de første 2 fra første række her, så du har ændret det til at være binærtal 1, så det i alt giver 202, som består af kun af positive tal, hvilket så giver dig en sikker situation, så du ved, at modstanderen kun kan skabe en usikker situation nu. Hvis modstanderen skal kunne skabe en sikker situation, så vil det kræve, at personen må tage tændstikker fra mere end en række, hvilket er imod spillets regler, så han vil altid kun kunne sende en usikker situation tilbage fra en sikker situation. Og på den måde så er man så sikker på, at man kan vinde spillet.